Hvordan får man en urolig klasse til at være stille? Call and response-taktikken. Call and response-taktikken er en metode, der er mange lærere, der bruger til at fastholde deres elevers opmærksomhed. Det man gør er, at læreren råber et ord eller en sætning, hvor eleverne så skal råbe noget lignende lige efter. Denne metode gør så, at læreren kan få elevernes opmærksomhed med det samme. Ikke råb af eleverne. Vær tålmodig. Når du råber af eleverne, viser du bare, at du har tabt kampen. Det kan nu godt virke, men er overhovedet ikke det værd. Du bygger bare et negativt forhold med dine elever, og desuden virker det ikke permanent. Ros dine elever. Det er altid en fantastisk idé at rose sine elever, når de har gjort det godt. Du bygger et positivt forhold mellem dig og dine elever, og det kan hjælpe en hel del på deres motivation. Når elever føler, at deres indsats bliver anerkendt, er der større chance for, at de vil fortsætte med at være stille.